Ja, vi er klar med en ny omgang spørgsmål fra Instagram-profilen, så følg med lige om lidt, så prøver vi at finde svarene. Sepp, Rømer, Miki, han spørger, hvem smider mest i bødkassen? Mig. Det ved jeg nu ikke. Det er ikke nogen tvillinger, de kommer altid for sent. Ja, det er rigtigt. De er meget, altså de er nogle nære typer, de er ikke meget for det, men jeg tror, at de får smidt lidt. Ja, det er faktisk ikke rigtigt. Det er ikke Kæv, han snyder lidt med det. De grå hårde, ja. Ja. Kæv, han snyder meget, ikke? Ja, han er bødeformand, så det er alternativ bogføring, vil jeg kalde det. Det er godt lavet. Ja. Der går rygter om noget kreativ bogføring. Jamen, der går rygter om, at jeg tager lidt på casino nogle gange imellem og hjælper bødekassen med at få lidt flere penge. Det er en gevinst for alle, kan jeg bare sige. Kenneth, han spørger, hvem er bedst på Instagram? På Instagram? Ja. Lukas. Ja, Lea, han prøver i hvert fald med sin slang over for København, men han er også god til den der dogfish, den der. Ja, så helt sikkert. Hvem med knækskud? Ja, knækskud, eller Sebastian, det er meget godt bud, faktisk. Jeg synes, han har nogle meget gode billeder, han lægger op. Det er også det er en flot profil, synes jeg. Han har lige fået en ny datter, der har slået rekord i likes, tror jeg, så han kunne også være en kandidat, men ellers så vil jeg sige... Ja, det er imponerende, ikke? Jeg vil gerne vide, hvem min gamle datter er, men jeg har været, men det er helt okay. Mig? Jeg har sgu da ikke noget med. Jeg lægger billeder op med min søn. Det er det. Kevin? Jamen, jeg ved ikke, hvorfor... jeg synes, nogle af de her stankerforbrødre, de kan godt lide at promovere dem selv før kamp. Lukas Lea, ja. Lukas Lea er selvfølgelig også... Lige... Han lægger dagligt billeder op af hans kæreste. Vi er nødt til at tale ham fra det. Han har lige fået kæreste på, det er han meget stolt af. De er jo ved at flytte sammen også, har jeg hørt. Nej, det... Der skal jeg tænke, at det går hurtigt. Det er sjovt nok. Det næste spørgsmål. Hvem er damernes ven? Ikke lige, ja. Jeff har jeg hørt. Ja, Jeff, han er en flot fyr. Jeg har fået at vide, han har været Viborg rundt nu, så nu går han nu uden by. Hele Viborg rundt? Det går rygterne på. Han spiser op, siger de i hvert fald. Altså, jeg ved, Gide, han gør det fandme godt, når han er i byen. Ja. Sådan høj amerikaner, der det går lige trussen på damerne. Er du enig? Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Jeg tror, at Svensson, han er fornuftig kørende. Det siger han i hvert fald selv. Og det sidste spørgsmål, Troels, hvem er den største tøffelhelt? Der ved jeg, der har I et godt bud. Ja, vi kan nok hurtigt blive enige. Ja, skal vi sige det kort, eller? 1, 2, 3, Lukas Lea. Kan I sætte nogle flere ord på, hvorfor? Jamen, det er altså... Hans hoved der hernede, under hans dames fod, det er meget, meget skidt. Hvor længe har de været sammen? En måned, og han er allerede helt... Vi har ikke set ham siden. Nej. Vi har været sammen hver dag på daglig basis siden, men vi har ikke set ham siden. Hvem er truppens største tøffelhelt, spørger Troels? Ja. Tøffelhelt? Det er Rømer. Det må sige med at være Rømer. Kæft, han er kedelig. Hold kæft, han er kedelig nu. Er du det? Han laver aldrig nu. Nej, det er rigtigt. Lea, jeg vil sige... Lea, det er et godt bud. Det er det. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Sepp, det sagde vi tidligere, han har fået barn, og han har gået her de sidste mange måneder og sagt, at han ikke vil have et barn. Så hopper han bare i den. Bang, ja, bang. Han er aldrig med. Der er mange gode. Bang er aldrig med til arrangementer. Han tager altid hjem. Jeg ved ikke, om det bliver Silkeborg, men han er aldrig med. Mega kedelig. Men det er i hvert fald ikke jeg. Det er 100% bang. Ej, nej, det er ikke os. Ej.